Frigård Camping i Koldung ved Flensborg Fjord er en stor og moderne campingplads. Den har 4 stjerner, og faciliteterne er derfor i orden. Man er aldrig særlig langt fra vand eller servicebygninger. Man kan vælge mellem flere forskellige typer enheder, herunder også komfortpladser med fast underlag og vand og afløb på selve enheden. Kommer man ikke i egen campingvogn eller telt, kan man selvfølgelig leje hytter på Frigård Camping. Der er hytter i flere forskellige kategorier. Også 5-stjernede hytter med eget bad og toilet. Hvor andre campingpladser har en butik, så har Frigård Camping et lille supermarked. Her kan man selvfølgelig bestille morgenbrød og købe diverse fornødenheder. Der er også en lille grillbar, hvor man kan købe forskellige grill- og færdigretter. Der er mange aktivitetstilbud på Frigård Camping. Men især ét tilbud er meget populært. Specielt når solen skinner fra en blå sommerhimmel. Altså vi har jo det største rekreative, det er jo nok vores pool, som er sådan til masse afbenyttelse og i sådan vejr som vi har i dag med sol og varme, der er det jo et område, der bare bliver brugt på livet løs fra klokken 9 om morgenen til klokken 8 om aftenen, der er fyldt op. Og den er også opvarmet? Ja, det er den. Altså vi har valgt, eller vi siger, når vi har en pool, så skal den være opvarmet. Vi kører altid minimum 27 grader, det kører fra medio maj til medio september. Og så er vi sikre på, at den bliver brugt. Ja. Altså, fordi hvis den ligger på de der 20-21 grader, så er det lige koldt nok til danskerne. Og I er også noget i nogle af de nye servicebygninger, I er i gang med at lave? Ja. Vi har så sauna og dampbad også i forbindelse med vores poolområde, det vi så har haft en del år. Og så i den sidste nye bygning, vi har lavet heroppe, der har vi lavet 2 store badeværelser, sådan meget luksus, vil jeg kalde det, med jacuzzi-badekar og ekstra plads. Og ja. Og det er selvfølgelig tænkt også at skulle bruges her om sommeren, men er meget tænkt på, at vi vil bruge det om vinteren også, da vi har vinteråbent. Og jeg har faktisk tænkt, at det kunne være dejligt at gå ind og lege sådan en badeværelse, så ellers bare give den hele damen det andet times tid i jacuzzi-bad og ja, hvad man ellers kan finde på. Skulle man finde poolområdet lidt for hektisk, kan man i stedet tage på stranden. Cirka 500 meter fra campingpladsen er der en lille sandstrand, hvor man enten kan bade i Flensborg Fjord eller blot ligge og solbade. Der er meget at se på i området omkring campingpladsen. Flensborg, Gråsten Slot og Frøslevlejren ligger alle tæt på. Også Historiecenter Dybbøl Banke ved Sønderborg ligger rimelig tæt på campingpladsen, og det skulle vi ud og se. Historien bag Dybbøl Banke er kort fortalt, at den 18. april 1864 faldt Dybbølstillingen efter gentagne angreb af preusserne. Dette medførte tab af hertugdømmerne samt en del af Jylland. Grænsen til Tyskland blev sat ved Kolding, og først i 1920 blev grænsen til Tyskland ved folkeafstemning ændret til den grænse, vi kender i dag. Dette vigtige stykke Danmarks historie er bevaret og genfortalt i billeder, film og handlinger i Historiecenter Dybbøl Banke. Som i et hvert andet museum er der selvfølgelig en del spændende plancher og billeder, der beskriver krigen i 1864. Man har også lagt vægt på at give besøgende mulighed for at opleve, hvordan det var at være dansk soldat i krigen. Man har genopbygget en skanse, som den tilnærmelsesvis så ud i 1864. I denne ramme gives der mange muligheder for oplevelser for børn og voksne. Som besøgende kan man gå rundt og udforske de forskellige ting og bygninger på egen hånd. Og løbende bliver man inviteret med til fortællinger om soldaters udrustning og hverdag. Her får alle mulighed for at tage våben og andet udstyr i hænderne og undersøge effekterne. Man kan f.eks. prøve at lave pandekager over åben ild, og det ville Line prøve. Kan man købe, som man selv kan lave pandekager? Ja. Okay, det vil jeg så gerne. Hvor meget koster? En for. Du får 2 for en skilling, eller du får 1 og et glas saft. Okay, jeg tager 2. Vil du lave dem begge 2 igen? Ja, det vil jeg gerne. Ja, det vil jeg gerne.
med. Ja, tak. At der er dig derovre? Okay. Ja, du skal huske med hans, fordi det er meget varmt. Okay, er de her? Det er rimelig varmt. Nu har jeg lavet en pandekage, og der kan være blandede meninger med resultatet. Men, og hvis det ser ud som om jeg har ret, så er det fordi, at det er virkelig, virkelig hæftigt at stå og skulle lave sådan en pandekage. Line vil også prøve at støbe en kopi af en geværkugle. I 1864 var kuglerne af bly. I dag laves kopierne i tin. Du tager fat i den med begge hænder. Og så skal du ud ned i det der tin der, ikke? Vældig forsigtigt, det er 400 grader. Så under en pause, så hælder du ned i det der lille hul der. Okay. Mere. Ja, det er fint der. Stop. Skal jeg hælde resten? Ja, hælder bare sådan der. Så bare han smelter, så du ikke bruger mere. Jeg lægger den her. Du kan ikke røre den endnu, den er 100 grader. Prøv lige her. Der skulle den bare ned i vandet. Kom, den tager jeg. Tæller du lige til 5, så kan du bare tage den op. Hyggelig sikkert. Så, støb din kugle. Tænk at blive ramt af sådan en kugle. Man kan slentre rundt mellem skansernes forskellige bygninger, og med egne øjne se, hvordan soldater boede. Man kan skrive et brev hjem til familien med pen og blik. Her lærer man samtidig, hvordan et brev foldes til en konvolut. Man kan prøve at morse og blive fotograferet i omgivelser, typisk for 1864. Der er mange timers herlig og spændende underholdning for hele familien. Og der er let adgang både for barnevogne og kørestol. Frigård Camping har investeret mange penge og meget tid i at udvikle campingpladsen til den luksusplads, den er i dag. Men er målet nået, eller er der flere udvidelser på vej? Ikke, altså vi skal ikke udvide kapacitetsmæssigt, fordi vi har den størrelse, vi gerne vil have. Og vi kommer måske til at gå lidt ned i antal enheder, fordi vi laver nok større pladser sådan langsomt hen ad vejen. Vi har så planer om en rigtig god minigolfbane på et tidspunkt. Vi har planer om et aktivitetshus, hvor vi ligesom nu må bruge de faciliteter, vi har. Vi har aktivitetshus, men vi kunne godt tænke os noget større noget. Og det er sådan de planerne på kort sigt. Og ja, så er planerne sådan set at blive ved med at være en god campingplads.